Jeg har nu placeret fodpedalen og fodpedalholderen nede på gulvet og vise, hvad der er vigtigt i forbindelse med brug af den her fodpedal. Hvad det er for nogle ting, man skal tænke over, når man skal bruge den. Det allerførste, det er at finde afstanden, hvor den skal ligge henne, når man skal stå her og arbejde. Hvad er så den gode afstand i forhold til bordkanten, så man føler, at man har en god arbejdsstilling stående. Dernæst så vil jeg lige skulle bruge lidt tid på at finde den gode stilling, så at man har lige vægtfordeling på begge fødder, så man ikke kommer til at stå og hænge på det ene ben og derved belaste sin hofte i den ene side. Det er også vigtigt, at man tænker over, at man ikke står overstrækker knæene, men at man lige løser den lidt op, så man får den gode holdning hele vejen op igennem både gennem knæ og hofter, og det var op gennem rygsøjlen. I forhold til aktivering af fodpedalen, så gør man det, at man placerer sin hæl på den pedal, som man nu ønsker at aktivere. I det her tilfælde der har jeg valgt at placere den ene fod ved siden af. Der er plads på begge sider af fodpedalen til at placere en hel fod. Og jeg skal så kun bruge den højre pedal her i mit arbejde. Når jeg skal aktivere den, så gør jeg det ved, at jeg bare lige løfter hælen en lille smule, bøjer en lille smule i mit knæ. Og igen skal jeg tænke over ikke at komme til at stå og hænge på den ene hofte, men at jeg har lige vægtfordeling, selvom jeg aktiverer fodpedalen. Så det er en ganske lille bevægelse, man skal bruge for at aktivere pedalen her. Man kan også bruge fodpedalen siddende, så man kan variere i løbet af dagen. Så kan man spille uret ned, gå på pladen ind og skyde ind. Og igen bruge tid på lige at finde den rigtige afstand. Og når jeg skal bruge den siddende, så er det på den måde, som man kender med forfoden. Og det er den måde, man aktiverer pedalen på her. Nogle af de brugertilbagemeldinger, jeg har fået, har faktisk været, at når man har fodpedalen siddende i holderen her, så synes mange, at det aflaster skinnebenene også. Så man på den måde får hjælp både stående og siddende ved at have pedalen i fodpedalholderen her.